Som I måske ved, så har jeg efterhånden strugglet lidt med nogle videoidéer her på kanalen i noget tid. Jeg har prøvet at finde på, hvilke nye draft challenges kan jeg lave, som ikke er lavet i forvejen. Fordi, to be honest, JK har lavet ret mange af dem i forvejen, så jeg kan ikke rigtig have inspiration derfra. Men jeg tænkte, jeg kunne faktisk lave en draft challenge, som JK aldrig nogensinde kommer til at lave. Nogensinde. Emotional damage! Så ja, mine damer og herrer. Jeg har været så heldig, at jeg har hævet ingen ringer end min kæreste med. Og så kan du bare komme med og sætte dig. Ja, det kunne godt lade sig gøre faktisk, at jeg kunne finde en kæreste. Tak. Så ja, Helena. Folk, der følger mig på Instagram, de har vel set dig en gang eller to. Jeg tror, jeg delte et par gange på Instagram. Det er ikke noget, jeg gør så tit. Jeg plejer at holde lidt skjult mellem os. Men nu er du her. Velkommen til kanalen. Tak. Ja, du ved ikke rigtig, hvad vi skal lave i dag. Nej. Men jeg har forberedt en lille sjov ting, så ja. Har du hørt om Strip FIFA? Ja. Ja. Så det er det, vi laver i dag. Nej, det synes jeg ikke er nogen god idé. Det er da også træls. Det er det der. Slap nu af. Alle små liderlige børn derude. Det er ikke det, vi skal lave. Slap nu af. Der findes Pornhub. Kom on. Gønne at se det. Nej, det skal du ikke. Reklamere for. Det er ikke reklamere for. Okay, så OnlyFans. Jeg ved ikke om OnlyFans er godt, jeg har aldrig prøvet det før. Men anyways, vi skal faktisk bygge en draft. Draft, du ved ikke rigtig, hvad det går ud på. Nej. Men det er basically bare, der kommer nogle spillere frem, og så skal du bare, man skal bare bygge et hold ud fra de spillere, man kan vælge imellem. Og det, der gør det lidt sjovt, det er jo, at du har absolut ingen idé om, hvilke spillere, der er gode, og hvilke spillere, der ikke er gode. Så det er vitterligt dig, der på fuldstændig egen hånd skal forsøge at bygge det her draft. Så det, jeg gør, det er at gå ind, åbne draftet, jeg vælger bare information, eller du må også vælge information. Okay. Som du kan se, så er der 5-2-2. En, det var der spiller en 5-backskæde, hvor du har wingbacks, og så har du to centrale midtbanespillere, hvor du har to kanter, og så en angriber, der spiller op foran en 9'er kanter med det. Så du kan også spille med falsk 9'er. Der har man ikke lige nogen valgmuligheder heraf, men du kan fx tage den 4-4-1, en, hvor der er en center forward, og 5-3-2, det er også 5-man-spiller. Også de her 4-2-2-2, der har du ikke nogen kanter, der er to offensive midtbanespillere, derfor du har defensive midtbanespillere, der har 4 i forhold. Anyways, Helena, vi skal have valgt den allerførste spiller. Du kan se, der er 5 spillere i alt. Du kan vælge imellem, og du har helt frit valg. Det er literally dig, der er ene alene, og jeg skal nok lade være influencer på nogen som helst måde. Du skal bare vælge, hvilken spiller du tænker er god. Uden yderligere info. Okay, jeg kender 3 af hundene. Okay. Det ved jeg ikke, ham der, han er jo fra FC Barcelona. Det. Come on, en ud af en. Hvad kender du så ham, der skulle? Åh ja, det er... Det er også FC eller den. Det er løgn. Nå, er det ikke? Det er ikke FC. Men det er ikke Real Madrid, vel? Det er Real Madrid. Nå, det er Real Madrid. Let's go. Okay, det er det første, jeg tænkte, men det synes jeg, det lignede det bare. Okay, og den her klub har du også set før? Ja. Ja? Altså, det er også en dead irrelevant klub, så det er fuldstændig ligegyldigt, hvis du ikke ved, hvad det er for en klub. Vi taler ikke om den her. Så det er sådan Arsenal eller sådan noget. Og det er, jeg er glad for, at du også putter Arsenal i den kategori. Det passer mig perfekt, men det er faktisk... Det er... Nej, de blev. Dem må du også... Der er så meget forkert med den sætning. Men det tager vi... Det snakker vi ikke om. Det er Manchester United. No! Ja. Det er Bruno Fernandes. Ja. Vi har så brugt 4 minutter på det første draft pick, så det bliver en lang video, hvis du fortsætter det her tempo. Nå, så tager vi ham for FC Barcelona. Vi tager Memphis Depay, ved du hvad? Ja, det er okay. Det er fint valg. Der var ikke rigtig nogen af dem der, var sådan mega specielle. Så vi tager nedfra og så op. Så vi starter med målmandsposten. Helena, 5 spillere. Du kan vælge, hvem du har lyst til. Ham der den sidste, han har et virkelig sejt navn. Ja, kan du prøve at udtale det? Szczesny. Wow, det var overraskende tæt på. Ja. Altså, jeg er faktisk i tvivl, fordi normalt, jeg udtaler det også altid Szczesny. Ja. Men jeg har hørt folk sige, at det udtales Szczesny. No idea. Men jeg overraskende godt forsøg faktisk. Så fair play. Okay. Ham tager vi, fordi han har et fedt navn åbenbart. Det er det niveau, vi ligger på. Okay. Oh my god, det er nogle ret gode spillere her, Felina. Det er derfor, de har sådan nogle seje kort. Ja, lige præcis. Det er meget favorit, ikke? Okay, så jeg synes, ham der i midten der, hans tal er højere end de andres. Ja. Så derfor tænker jeg, at vi tager ham. Det er et utroligt godt valg. Cafu her til højre er også et rigtig godt valg, men det er faktisk, hvad jeg vil sige, det her er det bedste. Så fair fucking play. Tak. Også fordi, det er godt set af dig, Helena, fordi han spiller nemlig også i FC Barcelona, det vil sige, han får et grønt link, men Memphis Depay op på offensiv midtbanepladsen, for der er et link mellem de to. Aha. Det er godt spottet af dig. Virkelig, virkelig, for jeg er imponeret, at du har så god knowledge omkring FIFA allerede. Oh my god, der er et valg her, der er rigtig godt. Der er et valg, der er rigtig godt. Ja. Jeg vil ikke prøve at
de er alt for meget sådan influence til dig. Du skal selv vælge spilleren her. Men altså, jeg vil sige, der er nok en af dem, der er lidt bedre end den anden. Altså nu peger jeg lige på ham med mine to fingre. Så det er ham der på Portugal, jeg tænkte på, eller hvad? Ja! Det var ham, du tænkte på at tage i forvejen. Ja, fordi jeg vidste, han var på Portugal, og så han havde ret sagt navn. Ham der hedder Rice. Han hedder Rice, ja. Det gør han. Det er sjovt. Ja. Det synes du om, er meget ringere. Hvad der er? Nu synes du, det var lidt sjovt, at en hedder Declan Rice. Eller han hedder Rice. Han har fornavnet Declan. Der er også en anden engelsk midtbanespiller. Han har faktisk spillet i Chelsea før. Ja. Bare kan lige se din reaktion på hans navn. Oh, nej. Tjek lige ham her. Prøv at læse det højt. Danny Drinkwater. Hans efternavn er literally Drinkwater. Ej, nu vidste det samme dag som min mor. Fun facts with Helena. Fun facts with Helena. You. Offensive midtbanespiller. Der er nogle rigtig gode valg her. Okay. Der er stort pres. Ja, det kan jeg godt fornemme. Ja, jeg tænker om ham der Nå, det var ikke han. Det er faktisk et fint valg. Han er nok det næstbedste. Jeg håber du tror det brøgne. Fordi han linker ret godt op med vores venstreback, der også er fra Manchester City. Ja, han har slet ikke overvejet. Men Aouar er faktisk slet ikke dårligt overhovedet. Det vil jeg slet ikke putte på dig. Også fordi han linker også op med 2,1. Han får det grønne link igen. Igen, du har allerede fanget den. Tak. Fantastisk. Okay, næste spiller. Du er ret decent spiller her. Ret decent spiller. Hvad er asiater? Der er en asiater. Jeg sagde, at jeg valgte ham. Jeg sagde bare... Der er en asiater. Ja, præcis. Du er simpelthen imponeret over, at asiater kan spille fodbold. Nej. Det er ret racist. Nej, det er fordi, at den eneste anden asiater, jeg har set, det er ham der fra Sydkorea. Hyun Min Son? Ja. Fra Spurs? Ja. Så jeg har ikke set andre asiatiske fodboldspillere i sådan store klubber. Ah, okay. På den måde. Men Arsenal er heller ikke en stor klub. Ja, præcis. Heller ikke en stor klub. Så jeg ved ikke helt, hvad dine pointe er. Men hvilken klub spiller ham her fra? Det er, hvad hedder det? Chelsea. Come on! Jeg havde sendt dig ud på gaden, hvis du ikke svarede på det der spørgsmål. Bare lige så du klar over det. Du røg straight ud, aldrig kommer ind igen. Anyways, du vil lære en spiller. Pedro Porto. Pedro Porto. Ja. Ham tager du, fordi han har et sejnavn. Ja, og så ser han bare hyggeligt efter sådan noget. Ja, det er faktisk rent rigtigt. Hey, let's go. Han ligner, der prøver at score dig. Det skal han lige stoppe med. Hallo, Pedro. Lad være. Ej, hvis sådan der kommer og prøver at score mig sådan der, ikke også? Ja. Så kan det så godt gå. Så ved I det derude i byen, hvis I prøver. I skal ikke gøre sådan der i hvert fald. Næste spiller her. Der er måske noget okay her. Ej, der er Jesus. Der er Jesus. Ja, lige præcis. Det var altså pøske lige lidt. Så. Det er rigtigt. Perfekt. Eller det er på, at vi optager den her video en uge inden påske, men hvis jeg kender mig korrekt, går det nok en måneds tid, så tænker folk, what the fuck, det er slet ikke påske. Vi optager den faktisk 2 dage inden palmesøndag, for at være helt specifik. Ja. Hov, der er nogen, der ringer til mig. Hvad? Der var ikke nogen, der spurgte. Okay, det siger jeg videre. Lyd, han har ret høje tal. Så vi kan da godt til Jesus. Vi kan godt. Okay, du synes ikke, at det er Jesus. Jeg siger bare, vi kan godt til ham. Jeg siger ikke, jeg lægger ikke noget pres på dig. Altså, jeg prøver ikke at indfølge dig overhovedet. Jeg spørger bare, om du er sikker på, det er ham, du vil tage. Okay. Du vil gerne have at tage ham der franskmand med det seje kort. Det har jeg ikke sagt, det jeg vil have. Okay, vi tager franskmand med det seje kort. Du er så fucking vild, Helena. Du er så fucking god. Det er så vigtigt, det der. Det er så vigtigt. Og så kan vi lige gøre sådan her. Come on, man. Here we fucking go. Ham her, han ligner lidt, hans ansigt er blevet photoshoppet på. Det var den der dobbelt af der. Ja, præcis. Nej, det ligner bogstavelse alt hans ansigt er blevet Photoshop. Det ligner, du er gået ind i Photoshop, har markeret det, og så har du trykket dublere lag, og så lige rykket det op lidt, så det får sådan en dobbelt lag. Hans ører sidder sådan bag os på hovedet. Ja, præcis. Ej, det ser lidt mærkeligt ud. Vi er ikke så mange spillere tilbage. Vi har endnu en her, som vi kan vælge. Cristiano Ronaldo. Ja, hvad er der med det her? Jamen, han er da god. Han er rigtig god, ja. Ja. Så der er ham, vi tager. Yes. Come on, man! Det er så vigtigt. Altså, den var lidt åbenlig. Okay, tak. Du er ikke helt tabt bag nogen. Det er jeg faktisk virkelig glad for. Hallo? Vi har 5 spillere tilbage, der skal vælges. Og honestly, det her draft er meget bedre, end jeg overhovedet regner, hvad det vil blive. Så du har faktisk næsten valgt korrekt samtlige gange. Tak. Meget imponerende. Endnu en spiller her. Ham der, Cornet eller Cornet? Cornet, ja. Han ser ret god. Ja. Ja. Bro,
Du nailer den hver gang. Tak. Maxwell Cornet, come on fra Burnley. I'm in the corner, watching you kiss her. Oh. Sorry, jeg skal lyde med dig. Lød det ikke? Jo, tak. Ja. Tak, tak. Fire spiller tilbage. Og ham her, Jesus, han bliver ved med at dukke op. Altså, Jesus. Ja. Altså, vi begraver ham, og så genopstår han. Jesus. Ja. Han, han kommer bare igen. Han bliver med at hjemsøge os. Ja, men det er jo Jesus. Der er nogle ret gode spillere her. Ham der, Odrio Sola. Ja. Odrio Sola. Odrio Sola. Ham tror jeg, vi går med. Det synes du er forkert. Nej, nu har du sagt det. Nej, så tager vi på nu. Jeg er virkelig glad for, at du ikke tog Odrio Sola, fordi det havde været katastrofalt. Hvad det er? Om han er bare sådan slet ikke den bedste, man kan vælge her. Men Bruno, okay. Vi går med ham. To spillere tilbage. Og her... Det var da elendigt. Jeg har fået lyst til at kaste op over de her spillervalg. Har du dem? Jeg elsker, der er en dansker, der hedder Helenius. Ja, Niklas Helenius. Jeg føler sådan en connection til ham. Ikke jeg har tænkt mig at vælge ham. Men jeg føler, oh, ja, fordi det mener. Ja, det er selvfølgelig Helena Helenius. Det er næsten mit navn jo. Ja, godt set. Allersidste spiller, vi skal have valgt til holdet. Og lad os håbe, vi kan slutte af med en banger. Muligvis. Afhængig af, hvad du vælger, kan man sige. Du tager en. Ham fra Barcelona. Ja, Ferran Torres. Ja. Med længde det bedste kort. Genialt valgt. Fedt. Tak, tak. Wow. Well, det er draften. Sådan helt ærligt. Jeg er sygt imponeret. Jeg vil så sige, der er nogen, hvor jeg måske snød en lille smule. Den her Bruno. Nej, det der Bruno var faktisk min første tanke. Det var det. Mm. Hvad fanden valgte du så at gå med Odrio Sola? Fordi han havde taget kort. Det er også rigtigt. Men der er Bruno også. Jeg vil sådan, der er noget, han også en sejr. Det er også fair. Okay. Så jeg snød ikke helt. Du havde faktisk tænkt dig, det er det, vi går med. Mm. Det er det, vi går med. Du har tænkt dig at vælge ham først. Ja. Punktum. Overordnet set vil jeg sige, det er ret insane, hvor godt du har valgt faktisk. Og jeg vil også sige, ligegyldigt hvad, selv hvis jeg selv havde valgt, at det ikke sikkert, at jeg kunne have gjort draften meget bedre. For der var virkelig nogen, hvor det sejlede fuldstændig. Men vi kan da lige smide en Ferran Torres ind der. Vi kan prøve at se, om der er andre måder, vi lige kan få lidt bedre kemi ind. A few moments later. No, what? Okay, så jo højere tal, jeg har jo bedre, er de? Ja, det er præcis. Nå, det var nemlig ikke dit tal, jeg kiggede på. Du kiggede på de her tal hernede ved hurtighed, skud, aflevering. Ja, og så tænkte jeg, hvis der er høje tal, så må det være gode. De tal er med til at bestemme det overordnede tal. Okay, bedst. Så jeg har også noget. Ja, det havde du. Men jeg er faktisk glad for, at du ikke indså det med tallet øverst. Det fordi det havde nok gjort det lidt kedeligt, hvis du havde fanget den ret hurtigt. Fordi så havde du nok højst sandsynligt bare gået med den, der havde det højeste. Det er nemlig det. Ja, jeg er faktisk glad for. Jeg sad sådan og sammenlignede tal. Okay, prøv. Jeg kan godt lide, at du faktisk har lagt noget tanke i det. Ja, jeg havde åndeligt forventet det. Åndeligt forventet, at du bare så, jeg bare tænkte, ja, vi tager ham. Altså, jeg tænkte jo at være sådan lidt, åh, ham der, han ser godt ud. Ham går vi med. Yes, vi skal vel have en træner. Træner? Hvorfor må jeg ikke vælge træner? Vil du gerne vælge træner? Ja. Okay, fedt. Det må du gerne. Jeg vil gerne vælge træner. Du tager en træner. Okay. Ej, de ser sjov ud. De ser sjov ud. Pet. Der bliver en lignende tandlæge. Hvem? Emery. Emery. Han ligner en tandlæge. Jeg tror, vi går med ham der i midten. Ham der i midten? Ja. Mihailovic. Han ser meget sød ud. Ser også fornuftigt nok ud. Unai Emery, det er sjovt, du nævner ham. Jeg skal lige prøve at vise dig. Så ham der, Unai Emery, han har tidligere trænet PSG. Han har trænet Arsenal. Ja. Og da han var i Arsenal, der blev han rimelig kendt for at sige... En meget specifik sætning. Good evening. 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 No. Good evening. Good evening. Det gik først op til dig til sidst. Han sagde good evening. Jeg er ved til at læse caption før jeg forstod, hvad han sagde. Ja, det er sjovt, fordi konsekvens tager han sine interviews ud sådan med hver. Good evening. Ej, hvor er det sødt. Ja, altså oprigtigt, virkelig, virkelig rar mand, virkelig polite mand. Yeah. Og så blev han bare mobbet med det, han sagde sådan. Ja, hallo, han kan ikke gøre for, at han ikke er engelsk til. Nej, præcis, og jeg synes, det er lidt synd for ham, faktisk. Han er fra Spanien, det er da meget sejere sprog. Enig. Altså, spansk er da meget mere cool. Enig. Oh well, Helena, det her det er den endelige draft. Du er meget glad for portugiser, kan jeg tydeligvis se. Jeg har jo også været i Portugal. Præcis. Ja. Det er nemlig det, og de tre... Altså, vores bedste forspiller, vores bedste midtbanespiller, vores bedste angriber er alle tre fra Portugal. 175 rating får vi i alt, 86 kemi, 89 rating. Rating er faktisk decent, det er kemien, der fejler os ret meget her. Men igen, jeg tror egentlig ikke, vi kunne gøre det meget bedre. Det er også bare en lidt ærgerlig formation, den her 4-3-2, men sådan er det. Så ja, det er draften. Er du så frisk? Ja, det er det helt klart. Godt. Det er en masse flotte kort. Masse flotte kort. Ja. Fedt. Ja, altså ordentligt set, meget farvet draft, så ja. Ja. Ordentligt set. Fedt. Fucking imponerende. Okay. Så Helena, tak for at være med.
Selv tak. Det var en stor ære. Der er link til hendes kanal nede i beskrivelsen, så jeg kan gå ind og tjekke alle hendes videoer ud. God. Nej. Nej. Fair. Not yet. Jeg har aldrig. Ej, altså. Tror du, hvad står der i min YouTube-kanal da? Der er længe til hendes OnlyFans nede i beskrivelsen. Gå ind og så. Hvis du havde en OnlyFans, bro, jeg vil, altså, jeg vil sådan gå for lidt på at bruge penge på din OnlyFans. Jeg ved ikke, om jeg tager det her med i videoen. Hvis jeg gør, så hey. Jeg skal det tager du ikke. Det skal jeg ikke. Nej. Nu tager jeg det. Men ja, mine damer og herrer, det var altså det for den her video her. Og I spørger, Kraft, skal du ikke spille en kamp med Driften? Nej, shut the fuck up. Videoen er allerede lang nok. Så ja. Det var en fornøjelse. Tak for at være med. Sådan on a real one. Det var fucking fedt. Jeg er glad for, at du har lyst. Ja, jeg tænkte, du skulle være sådan en længerevarende proces, at du skulle overtale. Men du var bare sådan, ja, helt sikkert, lad os gøre det. Ja, ja. Fedt. Så ja, nice. Andet jeg kan sige, endelig selvfølgelig som altid. Tusind mange tak, fordi alle som er der sammen. Hvis I nyder videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid like på den. Subscribe til mere. Kan du ikke engang min outro? Nej, jeg har aldrig set dine videoer. Det er okay. Det er okay. Vi ses. Og vi ses! Det er sådan, jeg gør. Prøv at gøre det. Prøv at gøre sådan. Og vi ses! Og vi ses. Du skal have hånden med os. 3, 2, 1. Og vi ses! Come on. Sy! Nej, kom ikke til skid. Prøv at sige sy. Nej. Sy. Vi har fik Ronaldo. Så kan man sige sy. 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 Okay, det er fint.